Ja. Shit. Drenge! Hvad er det, I lever? Det er jeres vej væk fra mig. Eller det er jeg ved ikke, hvad det er. De. Johan, vil du ikke have din jakke på? Nej. What if? Første. Oh! Pia, kom! Nej. Ses I på 3. Ja, det er faktisk. De kom i snor, fordi mor hun faldt. På grund af hundene, de løb ind i hell, nah, I can't, no. No way, bro, did that, nah. Stopper du nu? Er det? Stopper du? Give me everything you took from me. Yeah. Keep on different. Say hi to camera. Goddag. Say hi to camera. Oh hell no! Oh my god. Stacy part 4, den kommer snart. Og det hedder de der hunde. Hej. Men husk at like og subscribe. Fordi vi er snart, vi er så tæt på 30 subscribers. Helvig! Hvad laver I, Helvig? Det skal ikke helt ud, Ikke så meget ud, husk det. Husk det, jeg sagde i sidste video. Vi er tæt på 30 subscribers. Husk at like og subscribe. Hvad fanden? Siger du det til min hund? Kom her. Haha. Stacy 5. Det her det er 5. Den sidste. Husk, hvor vi startede der. Det er lige om bag der. Lige om bag der. Mamma har sagt til dig, hvordan du gør det. Skal jeg lige passe lidt på dem, ikke? What the fuck, du? Vi startede hele vejen derovre fra. Ligesom jeg kan zoome ind.